I dag skal vi til Aarhus. Vi skal spille i Voxhall. Hold nu kæft, mand. Voxhall i Aarhus. Og så skal vi til Vershuset Næstved. Ladies and gentlemen, I introduce to you the shotgun white flying bee. Woohoo! Der er 600 t-shirts. 600 t-shirts! Come on, baby, don't you know that I love you to pieces? I said I was sorry, oh so sorry. Vi er på Voxhall, og nu skal vi kigge på mit gear. Eller det skal vi i dag. Det hele starter af guitar. Dem har jeg to med af på tur. De er begge to samme type og samme fabrikant, nemlig en Gibson Les Paul. Det her, det er så helt klart min favorit. En skøn guitar, som jeg også har lavet plade med. Fra gitaren, så render vi direkte i to trådløse systemer. De sidder her. De er så ikke tændt lige nu, men det bliver de. Smart. Smart at fikse antenner. Fra det her, så render vi bordet. En her. Og jeg skifter mellem mine to gitarer her. Det er vældig fikst. Så kan jeg lige stemme min guitar, hvis jeg synes, Palle eller Bjørn ikke har gjort deres arbejde ordentligt. Men det har de nu altid. Vi har min talkbox herovre til introen til Art on Care og til Cocaine Cowboy. Min wah-pedal, som er en klassiker. Og så ellers bare sådan min forskellige lyde. Enten det skal være clean lyd til f.eks. Hopefully eller Flipside. Min sådan almindelige beskidte rocklyd, den der hedder Dirty Frank. Og så min sololyd, som ligger lige hernede, der bare hedder fantasifuldt solo. Og alt det spas, gak og løjer og frygtelig mange penge ender her i min krank forstærker, som er noget håndbygget amerikansk og ganske fremragende. Vældig, vældig glad ved den. Jeg har mere, og jeg skal have mere. En lille detalje. Det her bas spiller jo frygtelig højt, eller rettere sagt, det kan det. Og det skal det helst for at lyde rigtig, rigtig fedt. Så har jeg fået indbygget den her blå dibidut, som er en volumekontrol, kan vi godt kalde det umiddelbart før udgangsrørene på forstærkeren, således at jeg stadigvæk kan skrue rigtig højt op for indgangsrørene, fordi det er dem, der brækker sig og lyder fedt og laver den der distortion-lyd, som vi alle sammen så godt kan lide. Så på den måde, så kan jeg faktisk spille lavt, men stadigvæk lyde vanvittigt fedt. Og der skal lyde et rungende hurra og tak til Preben ude fra Musikpartner for at kunne se noget dejligt. Lyder fedt. Det var mit gear, og jeg er glad. Eller hemmeligste, den helt nye drum gear snare, første i Danmark, 14x8. Det siger hook. Dejligt tema, Star Classic set. Sparkelrød og Anatolian Bækner, som ikke kan slås ihjel. Og her. Min egen stikker. 5 af. Står vi her på train. Og ja, vi er ved at være klar. Ej, det vokser ordentligt af. Is
Nej! Åh! Oh! Oh! Gå væk! Dit liv! Det er godt! But the stage is always getting so hot. Ej, klokken er 5:12. Det er lørdag. Nu skal vi til Næstved. Det var Voxhall i går. Det var sjovt. Og vores fest efterfølgende. Over på, hvad hed det? Coupé? Train. Det var sjovt. Skide godt. Fik du en muffin? Jeg fik mig en muffin til 25 kroner nede i lobbyen på hotellet. Ja, det er det. Jeg har ikke så meget med klogt at sige næste ved. Vi havnede lige midt i ingenting. Nærmere. Ingenting. Vi er faktisk lige nu midt imellem ingenting og overhovedet ingenting. Og det er slet ikke til at bære. Det er ikke til at bære, for her er virkelig, her er virkelig ingenting. Må jeg godt slå os nu? Åben! Nej! Det gør man ikke! Nu skal de over! Ja! De er store røvhul! Snap dem, mand! De er store røvhul! Road. Den ligger derinde. Nej, det tror jeg ikke. Jo, den gør. Og den er desværre levende. Hvad for noget? Den er desværre levende. Fucking hell. Det er lidt for meget. Ja. Ja, det er lige overkant. Du vil tage med det, ikke? Ja. Hvad gør vi her? Du slår den bare ned i hurtigt. Ja, det skal jeg. Det er dog noget af det mest vanvittige, jeg længe har prøvet det her. Nu er vi ankommet i Næstved på Vershuset. Front house. Med hvor Dr. Rouge, der er tone doktor. Skal stå med en gammel allergi. Og så har vi scenen her, hvor de er i gang med at række til. Tonemeister, Dr. Rouge. Berger gitarren godt. Og det er et helt nyt koncept. Telefontoilet. Jeg vil gerne høre, hvor meget det kommer til at spare på Chile. Så vi vidste, at vi er været der, men vi glæder os, og det bliver fucking ace. Fuck søg. Et studie i Hattehår. Hej. I'm dreaming of a white Christmas. Achtung! Krusty. Han har en brystvort. Og en bunde, en bums. Og en bums, ja. En bums, ja. Og herovre ser vi Wally stå med en lille fjer på. Og hale hernede, man kan se halen. Tydelig en flot hale her. Vores forsanger har fået talibanskæg, hår på brystet. Ja. Og stort set that fan. Og også nykids under blog. Men den der, det er jo faktisk en rigtig tatovering. Det er ikke noget, vi har tegnet. Nej, den er ikke. Og mor og far tatoveringer. Mor og far. Som går smukt over i Bergers indianerpels. Og, og hold nu godt øje. Her har vi, hvis vi kommer herned. Der. Det er krumme hyl. Der ser vi undertegnet. Undertegnet er blevet rummand. Har fået en fin Texas-astronaut. Texas-astronaut. Ja. Med en fin lille boble på hovedet. Ja. Flotte negle. Og så fin lille flis, tror jeg der. Eller flæser. Og med det kan man sige, slutter vi præsentationen af vores custom-made plakat.
Er du glad for den jul? Ja. Ja. Miau. Miau. Ikke helt. Ej.